Her ser du en LED-pære fra Threo. Udover at være en strømbesparende pære, kan den også berige dit rum med lyd. LED-pæren er udstyret med en 10 watt højttaler, der kan spille direkte fra din mobil, tablet eller laptop via Bluetooth. Pæren fås i 4 forskellige farver, så den passer til din indretningsstil i alle rum. For eksempel i stuen, køkkenet, soveværelset, kontoret, værkstedet, badeværelset eller børneværelset. Der medfølger en fjernbetjening, så du kan skrue op og ned for lyd og lys, mute, skifte nummer eller slukke pæren helt. LED-pæren er nem at betjene og er køreklar allerede efter få sekunder. Skru pæren i fatningen, tilslut Bluetooth og start musikken. Bluetooth-signalet har en rækkevidde på over 10 meter, så den kan spille uanset hvor du er i rummet. Læs mere og find nærmeste forhandler på threo.dk.